fanden laver du? Jeg ved ikke, hvad har du taget? Ui! Tunge. Nu skal jeg næsten 2 fortsætter her. Du ved du ikke. Du er ikke med, hvad det griner. Gudi. Stop. Nu skal jeg tegne en numsefisk. Ja, tegne en numsefisk. Numse. Jeg må også tegne med det. En fod. Jeg må også tegne en numsefisk. Og så en fisk. Sådan her. En lort. Nu mangler der en gælder. Og ører. Det er numse. Så teaser den. Ikke ved numse. Nu er det der. Stine ret pænt.